Okay, hvis jeg skulle vælge én ting at tage med på en øde ø, så skulle det helt klart være den her nye fede Gulddreng-app. Det man gør, det er vildt nemt. Du tager bare et selfie, så lægger du lige et hurtigt filter på, og så kan du eventuelt putte en sticker på, det kunne være den her champagneflaske, og så kan du putte det på Instagram. Smukke, og så kan... stop. En er aldrig nok, det har jeg altid sagt. Dobbelt. Guldur, du tager solbriller, guldkæder, panje, bare sæt alle stickers ind. Så gemmer du det, og så vælger du det som profilbillede, så er der 300-400 likes. Det er ikke ret mange i forhold til, hvad jeg plejer at få, men det er sikkert fint nok for dig. Den ligger nummer 1 på App Store, lige om lidt i hvert fald. Download den. Respekt. Vi ses, fuckboys. Lad os nu til at lære på lidt flere stickers på, det er ikke nok, det der. Gulddrengs app ligger nu på App Store. Gå ind og download den, smukke. Gratis, legendarisk, nemt.